Ja, men ellers så skal vi fortsætte ugens tema om menneskelig udvikling. Og ud fra titlen, at holde sig på ret køl. Det var et udtryk, som Martinus brugte, og som han er citeret fra, for at have brugt. Og det var en speciel situation. Det var nemlig for 34 år siden, her i centret, men det var oppe på terrassen. Det var den 26. marts under påskearbejdet. Og når jeg kigger ud over salen her, så kan jeg faktisk se, at det er flere, som var med dengang for 34 år siden. Dengang der var terrassen ikke blevet renoveret, så vi sad inde i det indre lokale, som var meget mindre. Og vi var rigtig mange unge mennesker. Og Martinus, han ville ligesom vise sin taknemmelighed. Han var jo 88 på det tidspunkt, men han ville alligevel komme og vise sin taknemmelighed for alt det arbejde, de frivillige gjorde ved at komme og holde foredrag for os. Og i og med, at vi var så mange unge, jamen så vidste Martinus jo, han forstod og vidste, og sådan set ikke bare os unge, men for os alle sammen, så er der noget, der er rigtig, rigtig vigtigt for at kunne holde sig på ret køl. Og det er viden og kundskab om polanalyserne. Dette med at være mand, kvinde, seksualitet, ægteskab, parforhold, relationer, kønsidentitet. Alle disse ting. Så der blev en meget personlig, åben stemning, hvor Martinus talte en del om polforvandlingen ved dette foredrag. Men han talte også om andre ting. Han fortalte, at i den udvikling, vi er i, jamen så hænger der stadigvæk nogle mørke skyer over menneskeheden. Vi bliver nødt til at udleve de resterne af det dyriske for at få denne menneskelige udvikling. Og i den proces, så er det jo en forceret udviklingsfase, vi er i nu. Og der indgår der faktisk, nævnte han da, store katastrofer, og han talte til og med om verdenskrig. Men han sagde også, at allerede i det næste århundrede, og det blev altså sagt for 34 år siden, så det er det 20. århundrede, vi lever i nu, og som vi faktisk allerede har levet en 8. del af, fordi vi har været her 12,5 år. Ikke? Der sagde han, jamen der vil effekten af disse krige, som er formålet blandt andet med disse krige, med den almene følelsesudvikling selvfølgelig, men det vil også være med til at nedbryde det magtmonopol, som stormagterne har. Og det er nødvendigt for, at man virkelig kan begynde at bygge et internationalt verdensrige. Men det vil selvfølgelig tage flere hundrede år, som vi også hørte i går fra Eigil, inden det er færdigt. Efter sit foredrag, så var det muligt at stille spørgsmål til Martinus. Og der var der nemlig en, som stillede et spørgsmål, som jeg tror, vi alle sammen sådan set har og bære med os, når vi har hørt Martinus tale om disse ting. Og spørgsmålet, det er, hvad er det bedste, vi kan gøre for den store verden, når krigen og katastroferne kommer? Og så var det, Martinus svarede, det må vise sig for hver især, hvad man kan gøre. Men det bedste, man kan gøre, er selvfølgelig at få sig selv på ret køl, eller holde sig på ret køl. Så her siger Martinus rent faktisk atter igen, at vi må først og fremmest se til at holde vores egen indre mentale balance. Det betyder ikke, at vi ikke skal agere i den ydre verden. Men jo bedre vi kan holde os selv på ret køl, være balanceret i os, desto bedre kan vi bidrage ude i den store verden. Så gik han ikke sådan i detaljer, kan man sige, specifikt i, hvad det vil sige at holde sig på ret køl. Men på den anden side gjorde han det måske alligevel. For han fortsatte svaret med at sige, man må komme frem til det stadium, hvor man kan bede. Og vi ved jo fra alle analyserne fra foredrag, artikler, den lille bog Bøndens Mysterium.
rigtig, rigtig mange steder, hvor Martinus igen og igen og igen opfordrer os til at bede. Og han sagde også i svaret der, så sagde han, jamen mange tror, at det er naivt, eller oplever, at det er naivt, at det er noget meget religiøst og naivt at bede. Men det er det ikke. Og bønnen er jo i virkeligheden funktion inde i os, som skal blive til en høj intellektuel funktion, som skal gøre det muligt for os at få en personlig kontakt med Gud. Og få en egen mere og mere dagsbevidst oplevelse af, jamen hvad er livet? Hvordan er livets struktur egentlig? Hvad er det, der sker i livet? Og forstå, at dybest set det, der sker, jamen det er, at jeg lever i denne vekselvirkning med Gud præcis hele tiden. Hvor Martinus jo her på symbolet markerer hvilket som helst levende væsen i centrum. Og alt, hvad vi oplever, jamen det er en vekselvirkning med Gud. Og hvordan vi end bærer os ad, så kan vi ikke slippe den organiske kontakt, vi har med Gud. Så bønnen er den absolut største kraftkilde til at udvikle os frem igennem disse hårde ting, hvor vi havner i storm og orkaner og tsunamis osv. på livets vej. Jamen så er bønnen kraftkilden til at holde os på ret køl, til at have kursen rettet det rigtige sted hen for den havn, vi gerne vil havne i. Så dybest set så kan man sige, at vi igennem dyreriget, der har vi haft vores mentale rødder også, de mentale rødder egentlig, dybt fæstet i jorden, i materien. Vi har i vores selvopholdelsesdrift klamret os til en masse ting, til partner, familie, grupper, til pengepositioner osv. Vi har været, måske nok haft bøn, men til at hjælpe os til at få de ting og overleve på hvilken bekostning som helst samtidig. Og så har vi selvfølgelig oplevet det modsatte, hvor vi har råbt om hjælp og håbet, at Gud kunne hjælpe os. Men i virkeligheden, den proces for at blive mere menneskelig, det er, at vi skal rive disse rødder op og etablere et netværk af rødder, af fine rodtråde til det åndelige. Og med den metafor mener jeg, jamen disse fine rodtråde, det er jo i virkeligheden udviklingen af vores ånd, udviklingen af vores følelseslægeme og intelligenslægeme, og desuden også intuitionslægemet. For at forstå mere og mere, at vi dybest set er åndelige væsener, at med dette rodnet, så bliver vi mere og mere dagsbevidste i, hvad det egentlig er, der foregår her i tilværelsen. Og vi kommer nærmere og nærmere Gud, som Martinus siger, vi skal opleve Guds nærvær i hvad alt, hvad vi gør. Og det er her bønnen, han igen og igen slår fast, at vi må bruge bønnen. Og jeg tror, der i Bibelen står et eller andet med, bed og trættes aldrig. Så Jesus gav os faktisk den information også, som vi måske først nu forstår dybden af, at vi skal være åbne for det åndelige og opleve, at vi lever i denne kontakt med Gud hele tiden og forstå den undervisning, som Gud giver mig på vejen. Men så kan vi også spørge os om, hvad er det nu for en balance, vi skal holde, når vi skal være på ret køl? Balance i forhold til hvad? Jamen dybest set, så er det netop til Guds bevidsthed. Og Guds bevidsthed, det er jo den, der holder hele universet sammen. På samme måde, som vi fra hans åndsvidenskab forstår, at det er vores bevidsthed, som holder denne organisme sammen. Jamen så er der en guddommelig bevidsthed, som holder hele verdens alt sammen. Og denne bevidsthed beskriver Martinus sådan her, at det er alkærligheden, som igen er det samme som den kærlighed, i kraft af hvilken Gud opretholder hele verdensaltet. Det er jo netop derfor, at alkærligheden, den kærlighed, der virkelig omfatter alt og alle
udgør universets eller verdens altes grundtone. Så det er den alkærlighed, vi dybest set skal nå frem til at være i harmoni og i balance med, i samklang med. Men, ja, Martinus han udtrykker det også på en anden måde i den nye, fra den nye symbolbog. Han siger, at alle vegne, hvor mennesker er ukærligt, mennesket er ukærligt, er det ikke i balance. Den eneste balance, der er i verden, er alkærlighed. Når man er alkærlig, har man fuldstændig balance, og det færdige menneske er jo et alkærligt væsen, ligesom guddommen. Så her har vi havnen, så at sige, men vi må jo også erkende, at der er vi ikke endnu. For Martinus beskriver os jo netop som befindende os i dyreriget, hvor som er det eneste af de seks tilværelsesplaner, hvor vi er i ubalance. Netop for at skabe den nødvendige kontrast til, at vi i de øvrige fem tilværelsesplaner faktisk kan leve og opleve kærlighed i alle de forskellige afskygninger på forskellige måder gennem disse tilværelsesplaner. Men hvis ikke kontrasten til balancen havde fundet, ville vi aldrig kunne opleve hverken balance, lys eller kærlighed eller noget som helst. Så denne mørke fase, vi går igennem på grund af ubalance, er et absolut lige nødvendig del af guddommens organisme, så at sige. Men nu begynder vi jo at blive ret så trætte af mørket, lidelserne, alting, og vi længes efter at komme mere i balance igen. Men den grundlæggende ubalance, den skabtes jo gennem, at vi blev opspaltet i to poler, eller i to køn. For den grundlæggende ubalance, hvor findes den? Den findes i vores overordnede polorganer. Den maskuline og den feminine pol. For det er disse overordnede poler, som findes i vores overbevidsthed i X2, og egentlig styrer hele bevidsthedslivet. Deres balance og ubalance er styrende for den proces, vi går igennem. Og det er jo takket være, at den maskuline pol handler om afgivelse af energi, og den feminine pol handler om modtagelse af energi. Og det er det, livet handler om, at kunne skabe og opleve. Det er det, der er livsoplevelsen. Og når vi så for, at der i verdensaltet skal findes mørke, bliver opspaltet i to køn, ja, så er det, vi kommer i ubalance. Så har vi kun fokus på den ene side af livets aspekt, afgivelse, for, som mændene, hanvæsnerne har, eller modtagelse, som hunvæsnerne. Nu er det jo alle overgangsstadier, så det er det mere det renodlede, rendyrkede form. Men, og her er vi så, det som karakteriserer den sidste vej, vi har tilbage nu, det er, at vi begynder at forstå de her ting. Men er det egentlig ikke ret chokerende, at Martinus kommer med et budskab om, jamen alle vi kvinder, vi skal blive mere og mere maskuline. Vi skal blive mindre og mindre kvinder, mere maskuline og mere til mennesker. Og alle jer mænd, I skal blive mere og mere feminine og mindre og mindre mænd for at kunne blive til mennesker. Tænk, hvis vi nu gik ud i verden, og så råbte vi ud det på gader og stræder og sagde, nu skal I høre, I skal ikke fortsætte med at være kvinder, og I skal ikke fortsætte med at være mænd. Jeg tror, rigtig mange vil blive chokeret, fordi det er jo noget af det mest stabile, kan man måske opleve i hele livet, når alt gynger. Jamen, mænd er mænd, og kvinder er kvinder, de er lidt forskellige, men alligevel. Men her kommer Martinus altså med det budskab. Vi er på vej til at blive mennesker alle sammen, takket være, vi er ved at genfå balancen mellem det maskuline og det feminine. Men det er jo ikke for alle det, der er chokerende. For mig og for rigtig mange af jer, var det ikke chokerende. Der var det opmuntrende. Der var det rigtig opløftende. Da jeg var ung, der var jeg sådan en idrætspige. Jeg var rigtig god til at springe højdespring. Havde visse forudsætninger. Og da jeg som 16-årig skulle til Europamesterskaber i Budapest, så var der blevet indført kønstest. Og så begyndte jeg at tænke, hvordan er det nu lige med mig? Er jeg nu rigtig? Er jeg god nok?
går jeg igennem det der. Jeg kom jo lidt ud af kurs. Min mentale balance blev lidt rokket. Nu kunne jeg godt se, at der inden for idrætsverdenen, der var der jo flere andre piger, der var så lidt ud som mig også. Så muligvis så var den god nok. Men så skete der det, fordi jeg var igennem det 2 gange til. Sidste gang ved Olympiaden i München for 40 år siden. Så gammel er man altså. Nå, men... Men se, der var der sket noget i mellemtiden. Der var jeg begyndt at læse Martinus. Og der havde jeg forstået, at dette, det kommer ikke til at slå mig ud af kurs. Fordi jeg ved, at sådan som jeg har det, har rigtig, rigtig mange andre det også. Og vi er på vej et andet sted hen, end det måske alle lige går rundt og tror. Så disse polanalyser beskriver Martinus også, at de er grundlaget for rigtig, rigtig mange afsporinger, kan man sige. Rigtig, rigtig mange mennesker, som helt taber kursen og taber retningen og balancen i sig selv, på grund af, at de har savnet denne kundskab. Og han siger også, muligvis kommer jeg tilbage til det, at mange af de ting, vi ser i for eksempel psykopati, pyromani, sadisme, lystmord. Mange af disse mennesker, som havner i disse kategorier, er ikke primitive individer. Det kan være ret så højt udviklede individer, men de har ikke haft tilstrækkelig kundskab og opbakning fra samfundet rundt omkring til at kunne fortsætte det, som havde været deres naturlige kurs fremad. Så Martinus lover os også her en lysere fremtid, at med kendskabet til polanalyserne, så vil vi komme til i fremtiden at se mindre af disse afsporinger. Samtidig som vi så også må sige, jamen det har været disse individers helvede. Måske har nogen af os været der, det ved vi ikke. Vi skal jo alle igennem mørket på en eller anden måde. Men i fremtiden bliver det som alt muligt andet meget bedre. I den nye symbolbog, symbolbog nummer 5, så har Martinus dette symbol, hvor han netop viser mennesket og illustrerer disse poler som psykiske organer, hvor den primære pol har sit sæde ved kønsorganerne. Så hvis det er en mand, så er det den maskuline pol, er det en kvinde, så er det den feminine pol, og det er den intellektuelle pol, som har sit sæde i hjerneområdet, det vil sige mandens feminine pol og kvindens maskuline pol. Og nu vil jeg lige henvise jer alle sammen til at gå på Marys foredrag i aften, for der vil Mary meget mere dybgående og omfattende komme ind på denne enorme transformation, vi er i, når det gælder netop denne forvandling af os, og forvandlingen af vores seksualitet fra dyrisk seksualitet til menneskelig seksualitet osv. Det, jeg ved det, fordi jeg hørte det på dansk i sidste uge, og nu får I det på Marys eget modersmål på engelsk i aften, og det bliver tolket til både dansk og svensk og tysk også. Men jeg vil bare tage nogle få aspekter frem her. Og det Martinus beskriver, det er, at processen til at den sidste strækning her på vejen, som ud af jordmenneskestadiet og ind til det rigtige menneskerige, det handler om at udvikle den intellektuelle pol. Det vil sige, lade de psykiske nervetråde vokse længere ned og forenes med den seksuelle pols nervetråde. Og det sker gennem intellektualiteten, udvikling af følelse, intelligens og intuition. Og det er her, bønnen er en uovertruffen hjælp. Med bønnen, for eksempel fader, hvor Martinus siger, at vi kan bruge hvilke bønner som helst, men netop gennem at fordybe sig i fader, hvor i de højintellektuelle sætninger, så kan jeg for mig selv mere og mere træne mig i at have verdensbilledet med mig. For i denne bøn, så går Martinus sådan set igennem de bærende elementer i verdensaltet, i Guds væsen. Så det er den proces, vi er i. Men det er som sagt en overgangsfase, og i småbog nummer 28, hvis man er specielt interesseret netop i polforvandling, så kan man jo læse livets bog 5, men man kan tage en lille hurtigere variant
og det er småbog nummer 28, som hedder To slags kærlighed, som i virkeligheden er en introduktion til hele verdensbilledet, samtidig med, at sidste halvdel eller tredjedel netop handler om denne polforvandling. Og der skriver Martinus, at men det forandrer ikke, at den nye verdensepokes begyndende virkninger allerede er mere eller mindre synlige hos mange mennesker over hele verden. Disse væsener er mere eller mindre degenereret ægteskabeligt set. Så vi er inde i en degenerationsfase, som let kan få os ud af kurs, hvis vi ikke forstår, at det er en degenerationsfase, og ikke forstår, at det er noget nyt, der skal vokse frem. Men hvis vi krampagtigt vil holde fast i det gamle, så får vi et problem, for det går ikke. Vi kan ikke blive i dyreriget, så at sige, hvor meget, og det er jo sådan set heller ikke det, som lyder attraktivt, men på visse områder, så er det måske en ting, som mennesker gør, at de prøver krampagtigt holde fast i noget af det gamle, som er ved at forsvinde, og forstår ikke, at det er naturligt. Hvorfor for eksempel sælges der så meget Viagra? Det var bare en lille association, jeg fik her og tog med. Og det er jo, så vidt jeg forstår, både til mænd og kvinder. Jamen, hvis det er for at holde fast i forelskelseskræften, vi kan lige læse den her første tekst. Martinus skriver det i løbende tekst, det er mig, der er delt op i tre punkter. Mange af disse væsener føler sig endnu draget til ægteskab, men kan som regel ikke gennemføre et ægteskab med den samme ægtefælle ret længe. Det søger at blive skilt fra denne for at gifte sig med en ny ægtefælle, for at senere at blive skilt fra denne og således fortsættende. Altså denne forelskelsesevne, som vi har oplevet, skal være udgangspunktet for et ægteskab, og som vi håber måske, hvis vi ikke har et nyt verdensbillede, så håber vi måske, at denne forelskelse skal vare hele livet. Sådan er det ikke. Det er den dårlige nyhed måske. Men når jeg går ud af et ægteskab, så er det ikke fordi, at det er ikke nødvendigvis fordi, at det er galt med mig, at min forelskelse er ophørt, eller det er den forkerte partner. Det er bare det, at vores evne til at være forelsket er i aftagende, alt eftersom vores intellektualitet udvikles. For forelskelsesevnen er dybest set bundet i vores instinktive natur, vi har med os. Det er sådan lidt forfinet brunst, kan man sige. Ikke? Martinus kalder det kunstig kærlighed, fordi det er opretholdt. Det er en sympati, som opretholdes af hormoner, som ikke er en ægte sympati, som det alkærlighed kommer til at være. Men her er der måske mange brugere af Viagra, og måske, jeg ved ikke, hvad midlerne hedder, jeg har hørt, at der er masser af midler for kvinder også. Så for at tro, at det hjælper i processen, hvor man måske i stedet for skal se, jamen, vi kan gøre det på nye måder, uden at jeg her skal fortælle eller gøre mig klog på, hvordan alle de nye måder ser ud. Men der er også væsener, i hvem ægteskabs... hvad står der? Det er bedre at lægge det her. Ægteskabsdegenerationen er så langt fremme, at de ikke ønsker at gifte sig, men lever i kortere eller længere perioder i seksuelt samliv med partnere uden lovformelig vielse. Det er jo faktisk det, Martinus meget opfordrede os unge til, og nu skal vi jo altså tilbage igen i 70'erne, hvor det er okay i vores lande, så begyndte det at være okay at leve sammen og have seksualitet uden ægteskab. Men det var alligevel en lille smule, en lille smule grænseoverskridende for visse måske. Og i dag ved vi jo stadigvæk i verden, så forbinder man seksualitet og ægteskab. Det er noget, der absolut hører sammen. Men sådan var det absolut ikke for Martinus. Martinus har en helt anden definition på seksualitet, og han sagde, jamen, vi skal blive frie individer. Vi skal ikke skade hinanden, men kan vi have det rart sammen i en kortere eller længere periode og nyde det? Og så sagde han, men lad være med at lå hinanden så meget. Jamen, så er det jo præcis sådan, som det skal være. Dog så sagde han også, at hvis vi så ønsker os at få børn, jamen så er det jo yderligere et stort ansvar, vi påtager os, og så er der en helt anden, helt andre ting, der gælder, hvor vi virkelig skal tage så godt vi overhovedet kan hånd om den situation. Og så den sidste punkt,
Dernæst bliver vi vidne til væsener, i hvem enpoligheden helt er degenereret, og dermed den enpolede parring sig. Disse væsener føler sig frastødt af ægteskabet og dets enpolede parringsagt eller samleje. De lever derfor ugifte og har ikke seksuelt samkvæm med væsener af det modsatte køn. Deres parringskærlighed er således helt degenereret. Og det vil altså sige, at disse væsener nok er nået til et sted, hvor de i deres poludvikling begynder at blive åbne efter at have været gået igennem den fase, som jo er en meget interessant fase, som jeg tror mange af os genkender os selv i, hvor Martinus siger, at på vejen, når den sekundære pol, den maskuline pol for os kvinder, skal inkorporeres og blive medbærer af vores dagsbevidsthed, hvor man kan sige, at det er den feminine pol i os kvinder, der har båret vores bevidsthed, og alt intellektualitet fra vores maskuline pol har langt hen ad vejen været brugt til den selvopholdelsesdrift og den egoisme, som ligger i vores primære pol. Martinus kalder det samtidig den primære pol for mørkets pol, og den sekundære pol for lysets pol. Men lysets pol bliver inddraget som til at forstærke mørket, så at sige, i begyndelsesfaserne. Og det er her, Martinus taler om djævlebevidsthed. Men på et tidspunkt, så begynder bevidstheden om den sekundære pol at give sig andre udtryk. At vi må også lære de negative aspekter. Martinus skriver, at vi må gå igennem de negative aspekter af den sekundære pol. Det vil sige, at vi kvinder, og det, jeg synes, det er meget det, man ser ude i verden i dag. Vi skal ud og erobre den ydre verden. Og vi bliver måske det, som er mændenes karakteristika, at være kampvæsen med en viljestyrke osv., kraft at underlægge sig. Jamen, disse negative aspekter skal vi kvinder også lige teste lidt. Genkender I det eventuelt? Mændene genkender det måske hos os. Og min fornemmelse er som sædvanligt, at have behøves mere luft. Kan man ikke åbne yderligere døre, så der kommer endnu mere luft igennem? For mændene er det jo ligesådan, men bare den feminine pol, som mændene nu mere og mere bliver bevidste om, men stadigvæk også ubevidst. For hvordan er mændene kommet dertil? Jo, de gider ikke mere krig. De gider ikke flere konflikter. De har været ude på slagmarkerne. De har kæmpet for positioner og ære og berømmelse og meget ned og alt det. Nu gider de ikke mere, for de har fået alle konsekvenserne og er selv blevet nedlagt på samme måde. Og det er tegnet, hvor den feminine pol i mændene begynder at gøre sig gældende. Og så er også det her med de lidt negative aspekter. Ja, men så bliver man måske lige lidt for ubeslutsom og så videre. Og det kender vi kvinder måske godt. For det interessante er, at vi ofte tiltrækkes til hinanden netop i de her faser, vi er i livet. Jeg skal ikke komme nærmere ind på det, men det jeg egentlig vil frem til, det er, når vi så har fundet ud af, at vi som kvinder, jamen vi kan godt begynde at gå ud i verden, men vi skal prøve at gøre det, ikke på mændenes måde, men på en måde, hvor vi tør stå op for vores idéer og tanker, men uden at undertrykke nogen som helst, uden at være for dominerende og alle disse ting, men have balance, have det hele på ret køl, have det maskuline og det feminine mere i balance. Og mændene skal så også ture manifestere al den visdom, al de erfaringer, de har fået på denne vej, og ikke bare dukke sig og sige. Så det er en spændende fase. Men når vi kommer ud af det, jamen så er tiden kommet til, hvis ikke det er sket på andre måder tidligere, så er tiden kommet til, at også den seksuelle side at den sekundære pol begynder at vågne og blive dagsbevidst. Og der er det, at når den maskuline pol i mig bliver mere og mere bevidst,
jamen så er det, jeg begynder at føle en tiltrækning mod mit eget køn. Og det er nok dem, Martinus her meget taler om, at man ikke længere har nogen som helst tiltrækning til ægteskabet og samlivet med det modsatte køn. Så seksualitet, jamen det har man med sit eget køn. Og den aften for 34 år siden i 1978, jamen der udtrykte Martinus det blandt andet også sådan her, at folk begynder at forstå, at det at elske sit eget køn ikke bare er en vane eller tilbøjelighed, men det er en virkelig tilstand, som mennesket vokser frem til. Det er det, som holder disse mennesker på ret køl, at leve det, som er deres natur. Jeg vil afslutte det her afsnit omkring polforvandling med et citat fra en, der var med på et kursus om polforvandling. Så da vi mødtes året efter, eller hvor lang tid det nu var efter, jamen så giver man hinanden et knus og spørger, hvordan har du det? Og så var det interessant at høre kommentaren. Den var så velformuleret, så jeg har altid haft den med mig. Personen udtrykte det sådan her. Det var en befrielse at forstå, at jeg ikke er et patologisk tilfælde, men at jeg tilhører et specielt evolutionært stadie. Så, og det er jo at blive rettet op på ret køl og få en bedre indre balance, hvis man har gået rundt og følt, det er nok mig, der er noget galt med. Og jeg må sige, at jeg gennem årene har mødt masser af mennesker, som netop på polområdet har gået og tabt sin mentale balance mere eller mindre i en tro på, at der er måske nok noget patologisk, det er nok mig, der er galt afmarcheret. Men med polanalyserne begynder vi at kunne få hjælp og støtte til at se vores individuelle processer, som selvfølgelig er umådeligt forskellige og meget komplekse. Men hvis vi skal tilbage til en af de generelle ting, Martinus anbefaler os, når vi skal komme videre i vores udvikling, det er at forstå, det er også fra det evige verdensbillede 5, vi må komme til at forstå, at det ikke kan lave andre mennesker om, men naturen er ved at lave alle mennesker om. Ved at se naturens planer og hensigter, kan vi komme i harmoni med disse, og således hjælpe naturen med at lave os selv om. Det er det, der er meningen. Vi har prøvet rigtig meget at lave de andre om gennem alle vores liv, men nu handler det om, at det er os selv, vi skal have mest fokus på. Og Martinus, han kommer jo med en meget klargørende analyse, synes jeg, når han siger, at hele vores liv i dyreriget, det har handlet om, ud fra vores selvopholdelsesdrift, så har det handlet om, at vi må overvinde og lære os at takle alle farerne, som kommer udefra. Det er fjender, det er hungersnød, det er kulde, det er nogen, der vil tage vores gods og guld, det er nogen, der vil tage vores partner, det er alle, det er dem, der vil erobre vores land osv. Så man har hele tiden i sin rejse haft fokus på at klare det udefra. Vi har slet ikke nogen træning i at kigge ind på, hvordan hænger det derude sammen med det her herinde. Og det er det, Martinus, eller man kan også sige, man kan gå tilbage til Freud måske, var han begyndelsen til det. Men jeg ser det ligesom som bølgen med hele New Age, med hippietiden, og nu alle disse selvhjælpsbøger kilometervis, og ikke mindst også kosmologien, som giver os virkelig et søkort, hvis vi nu er ude på havet, til at forstå, hvad er det, der sker, og hvorfor er det, og hvordan kan jeg arbejde med mig selv? Hvilke redskaber har jeg, jeg kan bruge? Og nu har jeg lavet en skitse her, som jo altså ikke er noget Martinus-symbol, men min egen lille billede på, at hvis vi nu siger, at her er vi, og så ser vi sådan cirka sådan ud. Og det interessante er også, at Martinus siger, jamen vi er sådan set mere kærlige, end vi tror. Hvordan skal vi nu forstå det? Jo, for vi synes jo, verden er
forfærdeligt, og man er måske slet ikke tilfreds med sig selv. Men vi har jo udviklet humanitet og intellektualitet. Vi har disse, som skulle være lidt guldgrønne. Vi har en masse evner og talent, og vi vil gerne gøre godt for hinanden. Hvilken hjælpsomhed er der ikke blandt mennesker, både her, men ude i verden også. Umådelig hjælpsomhed. Men det, der skygger billedet samtidig, det er, når de gamle instinktive dæmoner, så at sige, vores selviskhed, de nederste, mere orange dele af vores personlighed, kommer og træder ind i billedet. Så på en måde, så er vi disse endnu lidt uslige, slæbende diamanter. Men hele udviklingen, det er ganske vist, at vi skal udvikle mere. Men det, der hindrer færden, det som får os til at havne i storme og støde på grund osv. på livets hav, det er jo primært de orange felter her. Så det vi skal, for at udvikle, så skal vi have bunden med, så at sige. Så er det de laveste sider i os, som vi skal arbejde med i vores indre arbejde, når vi ser på os selv. Og her får vi jo faktisk også hjælp fra Martinus. Han siger, at det er ikke bare let, fordi vi har nemlig også på dette område brugt den evne, vi har af intellektualitet osv. Så det var de der skulle ændres på jer. Så vi har en fantastisk evne til ikke rigtigt at ville se disse mere primitive sider af os selv. Fordi den udvidede tænke- og spekulationsevne bringer væsenet til med dets intelligens at skabe de mest geniale tankebilleder, igennem hvilke det ser sig selv som totalt uskyldig eller som 100% martyr. Der findes jo adskillige eksempler på det. For eksempel World Trade Center. Der var ingen selvrefleksion blandt, hvad skal man sige, den store gruppe. Det var, vi har en fjende. Årsagen ligger uden for os selv. Og nu erklærer vi krig mod fjenden. Så der var det en absolut automatiseret tænkeevne, som legaliserede krigen mod de tilsyneladende fjender. Men vi kan tage masser af eksempler. Vi kan tænke på diktatorer. Ja, en anden tekst inden. De samme ufærdige naturer er naturligvis tilsløret eller kamufleret, således at deres ophav i virkeligheden slet ikke ser eller forstår deres sande væsen. Men derimod tror at gavne eller styrke sagen eller lyset ved at lade dem komme til udløsning. Og hvis vi tænker på en diktator, jamen de vil jo føle, at alt hvad de gør, det er til glæde. Det er deres tankeverden. Det er deres forvredne tankeverden, som de har brugt meget spekulationsevne til at få det til at se sådan ud i sin egen tankeverden, at de gør sit folk en tjeneste ved at sidde der og styre. Vi har jo et eksempel, som er, hvad skal man sige, offentligt, så derfor tør jeg tage det. Hvis vi tænker på Anders Behring Breivik, hedder han vel, i Norge, jamen så må vi også sige, der findes noget, som han ikke vil se. Han har lavet det smukkeste billede i sin tankeverden på, at han gør Norge en tjeneste ved det, han gør. Så i sin tankeverden, så vasker vi det, som ikke fører os fremad, det vasker vi til noget hvidt og rent, og gør os selv til martyrer og uskyldige. Man kan Martinus tager et eksempel med Judas. Judas var ikke en person, som var pengegrisk. Det var ikke derfor, han gjorde dette. Men Judas havde sin egen plan. Han var sådan inde i sin egen verden, og egentlig sin egen længsel efter at spille en rolle for at bringe lyset ud i verden, som der står i teksten her. Så han hørte ikke, hvad Jesus sagde, at det skal foregå sådan og sådan og sådan. Jeg skal korsfæstes. Men Judas troede, jamen hvis jeg bare kan få gjort det på denne her måde, så vil Jesus vise al sin kraft. Og så vil dem omkring mig virkelig forstå, at jeg havde ret. Og jeg er med til at få Jesus til at vise al sin magt. Så i virkeligheden var det et led i Judas
hovmod, kan man sige, som var med til at spille ham, som bragte ham ud af kurs, kan man sige. Og så ved vi konsekvenserne. Han tog sit liv, da han forstod sit mistag. Men der så vi jo så også Kristusvæsenet, Kristusbevidstheden, møde et sådan mistag med den største kærlighed, med at tilgive og tage imod Judas i dødsriget, som vi kan læse om i bogen Påske. Men jeg tror faktisk, at vi alle sammen hver dag er i gang med det her mere eller mindre. Et andet måde at gøre det på, skal vi høre en lille musikstykke om nu. Og alle os fra Sverige, det er selvfølgelig at overdrive at sige alle, men vi elsker Lale. Og Lale, hvorfor er Lale så populær? Hun skal synge, jeg skal være på et lille stykke. Er jeg det stadigvæk her? Jeg er på i mikrofonen endnu. Jo, Lale, hun oplever jeg, repræsenterer ikke bare det gamle. Hun synger ikke om hjerte og smerte og alle de her ting. I næsten alle hendes tekster findes der eksistentielle dimensioner. Og hun, hun har et væsen, som man bare elsker hende. Er der nogle svensker, der holder med mig her? Ja, vi vinker alle sammen. Og det er også interessant, at det var netop Lale, Bruce Springsteen, han kom jo som en overraskelse til mindeskoncerten i Oslo for det, der skete 22. juli sidste år. Men den anden udlandske kunstner, som kom, det var Lale, som fik lov til at synge den melodi, som er blevet så populær i Norge, og som er et hit i Sverige også. Og den hedder Some Die Young. Nogle dør unge. Hun har selv været med til at miste sin far, som var meget ung, da hun døde. Men hun sang den med på denne mindeskoncert. Men hun har altså noget af det nye, oplever jeg med sig. Og en måde at komme ud af kurs på, som vi skal høre nu, det er, at jeg tror, at jeg skal ud og frelse hele verden. At jeg skal fremme lyset og visdommen i verden ved, at jeg skal gå ud og vise det. Og det er Samuel, hun synger om. Og det vi hører nu, det er et interlude, det er altså et forspil egentlig, så kommer selve melodien bagefter, den må I selv høre en anden gang, men det er 2 minutter her, hvor hun netop taler om, hvor jeg måske først skal sige, at Samuel, han vågner nat, det er det, hun fortæller, han vågner efter at have fået en vision, hvor han skal ud og frelse hele verden, og så forlader han hjemmet, osv. Men han har en søster, som elsker ham, og er bekymret for, hvad der skal ske på hans rejse ud i verden, og omvende alle mennesker. Så hun skriver et brev til ham, og der siger hun noget så genialt som, don't compare the worst in them with the best in you. Only love can change us, brother Samuel. Og på dansk, sammenlign ikke det værste i dem med det bedste i dig. Kun kærlighed kan ændre dem, broder Samuel. Så værsgo, Thomas. Samuel woke up from his
Ja, et lille afbrud. Det Martinus jo også siger, det er, når vi nu skal arbejde med de ting, og for os så ligger de nok ikke helt skjult, så er det det her med at komme til klarhed over sine egne fejl, som er den hurtigste vej til at komme til at elske sin næste som sig selv. Det er jo ikke anderledes end, har vi en bil, jamen så, som der er noget galt med, så må vi finde ud af, hvad er problemet, ellers er det svært at få den til at køre igen. Ikke? Og på samme måde, vil vi på ret kø, jamen så er det disse skyggeregioner primært, som vi skal kigge på. Men vi får jo hjælp af livet hele tiden. Og det er faktisk først, og her lader Martinus det i ved symbolet intolerance. Så vi kan se det ud fra intolerance, men vi kan også se det ud fra vrede, irritation og alle mulige andre følelser, som vi kan få. Jamen, de kan kun, de lader sig kun udelukkende kun bekæmpes ved en eneste fortsat villen, som udløser sig i daglige små overvindelser. På svensk står der, er det oversat til selvovervindelser. Det synes jeg er meget fint også. Så det, vi opfordres til, det er at blive dagsbevidst, træne os i at se, hvem vi er, og forstå, hvem vi er, og vi får masser af hjælp, fordi vi bliver hele tiden undervist af Gud, og vi kan med bønnen begynde at forstå, hvad er det, Gud kommunikerer til os. For vi ved med karmaloven, jamen, så skriver han sådan her, denne tilbagekastning af vores egne udløste energier eller tankeformer er vores skæbne. Vores medvæseners reaktion over for os er livets spejl. I denne reaktion ser vi vores virkelige åndelige udseende, vores sande kosmiske analyse eller den absolute sandhed om os selv. Så vi får hjælp hele tiden, og det er her bønnen, jamen hvad er det, jeg skal lære, hvad er det for en undervisning? Og heldigvis meget ofte underholdning også, vi udsættes for i livet. Men når vi befinder os over for hinanden, ja, så ser vi jo stort set lige sådan ud. Men vi må ud af den tankespekulation igen, hvilken man dygtiggør sig i at se skæven i sin broders øjne, uden nogensinde at ville se bjælken i sit eget. Så man kan sige, hver eneste gang vi bliver oprørte over det derude, og så har vi materiale til arbejde for at forbedre os. Er det ikke genialt? Det bliver serveret på guldfad lige foran næsen på os. Alle gange vi bliver irriteret, oprøret, indigneret, og jo mere vi bliver det, det større lektion, kan man sige. Og så gælder det om at få løftet på låget og faktisk så begynde at arbejde med de ting, så det hele bliver lysere. Men her er det altså, bønnen kan være også en meget stor hjælp til, at vi skal forstå, hvad er det i mig, som guddommen netop nu gerne vil slibe. Vi lever i en verden, hvor vi er så utrolig kloge, og hvor vi synes, at det meste burde være perfekt. Vi synes, at politikerne burde agere perfekt og ordentligt, og vi synes, at kassedamen burde være perfekt og ordentligt, og vi synes, at naboerne skulle opføre, og min partner, og, jamen, og mine lærers børn, hvad hedder det, mine børns lærer skulle være perfekt i skolen, osv. osv. Og jeg, hvis jeg har det krav på verden, så har jeg et stort problem, for der er ingen af os, der er perfekte, og allermindst os selv. Og jo mindre perfekt min egen imperfektionisme, jo mindre jeg vil se den, des mere vil jeg synes, at alt det andet er forkert. Og de burde min sanden også, og de skulle også, og alle disse ting. Men hvem er det egentlig, der burde og skulle? Jamen det er os selv. Det er mig. Så vi har så meget materiale serveret fra Gud til os. Hele tiden, hele tiden, hele tiden. Og som sagt, vil jeg af dig igen, blandt andet på grund af, at jeg føler det selv stærkere og stærkere og stærkere, dette med bønnen som en åndelig kraftkilde, til at holde mig
på ret kurs, til at udvikle forståelsen af livet, til at være i en mere og mere dagsbevidst kontakt med Gud. Og jeg er meget langt fra at have lært det endnu. Men jeg aner mulighederne og har allerede nydt godt af det. For der kan vi få hjælp til at holde os på ret kurs, gennem at se tingene i større perspektiv og have tålmodighed med det, som ikke er perfekt lige nu. Intet er perfekt lige nu. Det er præcis, som det skal være. Vi gør det alle sammen så godt vi kan, både os selv og de andre. Og have tillid til Guds plan. For ofte synes jeg, at min plan er lidt bedre. Og vi ser ikke rigtigt, at det er et hovmod over for Guds skaberværk. Hver gang jeg kritiserer, så sætter jeg mig i virkeligheden over Gud og synes, jamen det der, det burde du have gjort lidt bedre, for alting er jo Guds skabelse. Så hver eneste gang, bare den lille ting, hver eneste gang jeg kritiserer noget, så er jeg i virkeligheden, sætter jeg mig over Gud. Og det er ikke sådan, vi går rundt og tænker, men kan vi begynde at tænke sådan, så kan vi måske løfte ned til os selv, jamen hvad er det i det her, som spejler mig? Hvor er det, jeg kan blive lidt bedre? Og have tillid til hele livsprocessen, hele verdensudviklingen og vores egen udvikling. Og så vil tilgivelsen også blive naturlig og forståelig for os. Stadigvæk måske ikke let i praktikken, men have den som målet i alle de områder, hvor det har været smertefuldt i mødet med omgivelserne osv. Men have det som målet at have mig selv i den retning, styre mig selv i den retning, træne mig med bøndens hjælp. Og her er noget, Martinus igen og igen siger, ønsker jeg at tilgive, jamen så har jeg hele forsynet med mig. Så er bønden netop den kraftkilde, som kan hjælpe mig. De åndelige væsener, han sagde i 1978, jamen, for han talte nemlig der en del om bøn. Han sagde, jamen her er masser af åndelige væsener måske forsamlet netop nu. Og det kan vi jo sige her og nu også. Og disse åndelige væsener, de vil intet hellere end hjælpe os på ret kurs i vores individuelle processer. Og alt dette, det kan jo munde ud i taknemmelighed. En dejlig, fredfyldt stemning, som gør det lettere at manøvrere i verden. Og med det vil jeg afslutte med de sidste billeder her og sige tak for mig. I skal lige vente lidt. Vent lidt. Tak.